Stop det. En lille nisse med ekstra post fra Atlantis. Det var mig, der vogne over det hele. Vogne? Ja, det er der over det hele godt nok, ikke? Men de samler på dem dernede. Jeg ved sgu ikke, hvorfor. Ja, det er de bare. En lille... mand. Jeg skal ikke synge en lille sidste rejse. Hvad for? Den monsun i stedet for. Running through the monsoon. Den kan jeg ikke høre. Den tyske. Okay, så synger du den. Nej, jeg kan den jo ikke. Jeg kan ikke uden musik. Jeg kan den på engelsk. Running through the monsoon, you're in the world to the end of time, where the rain won't hurt, fighting the storm into the blue, and when I lose myself, I think of you. Nej, jeg pegede på, at I ikke kunne se det. Ja. Together we're riding somewhere new, and I forget hoping that from you, through the monsoon. Og så kommer han, hey, ooh, hey. I'm godt. Fighting all this power coming in my... Måger. Jeg kan ikke lide måger. Nej, ikke de måger der. Jeg hader måger. Jeg kan ikke lide måger. Jamen, så klatter de på os, fordi vi ikke kan lide. Alligevel, ved du hvad, jeg synes er underligt? Altså det der med Bill, ikke? Altså i den første af den der Thursday Monsoon, ikke? Ja. Der rammer han jo de der høje toner der, det der hey. Han rammer på det samme, og lyder på det samme måde på den, nu på de nye. Har du ikke lagt mærke til det? Nej. Men det lyder helt ens. Jeg kan simpelthen ikke kende forskel på det. Au, for helvede mit øje. Men musikken er også lidt anderledes i Running eller Monsoon end en Thursday Monsoon. Og jeg holder lige på pause, så jeg kan få en besked. Sådan. Jeg kunne så meget ikke lige se mine beskeder. Det er ligesom med hende der Angie der, kan du huske hende? Ja. Hun var klar, hun var garanteret. Jeg tror, hun så sagde sådan, at jeg elsker Tokyo Hotel og kommer og besøger mig. Og så kommer du over til at vælge, og hun synes faktisk, de er dårlige. What? Jeg har jo sagt det, min tur. Ja, okay. Alligevel, jeg tror, hun er lesbisk. Nå. Au. Ikke noget, jeg tror, at der bliver en eller anden i den der gruppe, der viser sig at være bøsse. Det er helt sikkert Gustav. Skal vi være ærlige? Så kan de gå på cykel. Yes. Nej! Han er ikke bøsse. Han har jo 3 livsregler. 1, han var aldrig giftet. 2, han var aldrig stoffer. 3, han var aldrig have noget kørende med mig. Jeg kan altså godt huske det. Han er ikke bøsse. Jeg troede, at de to var hinandens bedste venner. Tvillingerne, det er de så ikke. Det er de. Nej. Jo, de er. Nej. Jo, de er. Nej. Nej, Bill har en eller anden, der hedder Martin. Nej, han hedder ikke Martin. Han hedder Andreas. Nå, det er så ikke. Se, jeg kan love dig. Ja, okay, men ved du, du kan Seriøst, jeg tror altså, bedste venner, for eksempel hjerteveninder, vi som søskende. Så jeg tror, Bill og Tom har det på samme måde med hinanden, som vi har det på samme måde med hinanden. Skal vi ikke have et emne? Okay, men må jeg lige tage et valg? Er ej, jeg er altså nødt til at stoppe, for nødt til at sende min kæreste af svaret. Okay. Sig farvel. Han er ikke din kæreste! Jo, han er. Er han igen? Min er sgu da min kæreste. Shit, du slå op i går, jo. Nå, det er derfor, jeg flippede, for jeg kunne ikke få noget at slå op med ham. Jeg kunne bare skrige sådan, hvorfor kan jeg ikke slå op med den fyr?